Hej og velkommen til tvillingens månedshoroskop for maj måned 2021. Det er delt op i to halvdele, så vi er første halvdel af måneden og anden halvdel af måneden. Også fordi så er der også lige en ny måned her. Den 11. her i maj måned ligger ny måned, og så har vi en supermåne den 28. maj og med en supermåne bagfra den 27. april. Så vi ligger og vi ligger alle sammen her den her måned med to superfulde måner. Så lad os se os imellem, hvad nymånen så også midt imellem. Den kommer midt imellem her, så den 11. Så. Men her er de første fem kort til første halvdelen, altså de første 15 dage. Så vi starter med ild 9 til jer, tvilling. Første halvdel af maj måned 2021. Ild 9. Noget oplysning, noget ildtegnets kort her, som handler om vores spirituelle rejse, vores vej fremad, vores læring, vores vækst, vores søgen. Så er der måske fortvilling af noget, søger noget mere herfra, eller noget imod noget stjernepotentiale, eller noget. Hvad for noget oplysning? Måske skal du ind i noget oplysning. Du skal måske lige ind og jeg slår så lige her. Lige når jeg starter jeres oplæg her. Så der er noget energi for jer. Jeg skal tage det her kort tid til at gå, fordi der er noget med blå farve på, som står for halschakra, som handler om kommunikation, hvad manifestation især. Det handler om, og sammen med ilden i, handler det om at rejse. Det handler om, at jeg har sådan en idé, eller en intuition, rettere sagt. Både jeg har både idéer til rejsen her, eller jeg har måske selv, altså, så I har selv nogle idéer til jeres rejse herfra, og I har fået via jeres intuition, eller I skal søge de her idéer til rejsen herfra nu. Fordi nu står I med ilden i, og det vil sige, at jorden er endnu mere klar til her den første halvdel af måneden hen imod nymånen, som står i tyrens tegn her denne her gang, er klar, og mellem to supermåner, fuldmåner, så er der bare en større oprejsning og tid til at gå. Altså der får jeg, det kan være negativt for nogen, eller i hvert fald, og alligevel ikke for sådan en oprejsning, at om du forlader en partner, så er det fordi, det er det rigtige. Eller hvis du forlader et job, så er det fordi, det er det rigtige. Husk, at alt sker af en årsag, alt af energi, du tiltrækker det, du er. Og du her i den her tid handler det om at være på vejen, fordi Wands-kortet her, 9 of Wands, 9, ild 9, handler om at være på vej, handler om at være på vej imod din lykke, din glæder, din åbning og din rejse, der giver mening for din sjæl, din udleven, dit liv. Altså for bare sådan, dit liv og ikke. Altså, og det betyder, at du skal ikke negligere normer og alt muligt, men du skal forstå, at du altid kan komme uden om normer, du kan altid komme uden om. Og nogle gange skal du ikke udenom, men rejsen, hvis du tager rejsen og vælger den til at gå den, så er du også, så rummer du styrke nok til at gå vejen, selvom der vil komme modstand eller konflikter. Eller, og det er i forhold til at sætte nogle mål, også har jeg også med her, eller du går efter nogle mål, eller du går efter noget nyt, eller du går efter dit højeste og bedste her i den her tid. Maj måned. Stadig det sidste slutning her i forårsgang. Jeg skal lige have et, jeg clarify lige med et ekstra. Okay, hele bunken. Jeg skal lige have et kort og clarify. Det vil sige, at jeg går ind og trækker ekstra budskaber, når kortene ikke selv siger så meget mere. Så hiver vi lige noget ud med et lidt ekstra kort her. Knight of Swords. Og Knight handler om at komme frem med, og sværene er jo i lufttegnets kort, som handler om rationel energi. Mørket, skygger, det kender vi alle sammen, det har vi været i de sidste 15 års transformation. Skygger, mørket, frygten. Men her er der en knight, der på en lys, hvid hest.
oplyst af blå farver og spirituelle farver. Han er så klar til at manifestere. Han er så klar til livet herfra. Han er åben. Han er levende i sin energi, i sit lys. Han viser, udstråler lys og lysten til det her i samspil. Han har valgt en hvid hest. Godt valgt. Fordi havde han valgt en sort en her, var det måske afspejling af, at han stadig selv sad fast i noget mørke eller et eller andet. Noget angst, noget frygt, nogle skyggesider. Men han er klar til at gå. Han er klar til at søsætte rejsen med ild 9, Nine of Wands på engelsk. Og netop den spirituelle rejse, der står åben lige herfra og imod. Og det er processen hen. Altså, og den her vej, jeg har den sådan ligesom lige nu her, at de første 14 dage hen mod nymånen her, den 11. Er det vigtigt at ligesom vise, eller allerede være på den her vej. Så når nymånen her den 11. tigger ind her i denne her maj måned, så er I klar til at både opnå eller manifestere de her ting, I gerne vil have gang i. Stadig her i første halvdelen af måneden, vandets page. Det er Page of Cups. Det er vandtegnens kort, flydende energier, flydende harmonier, kærlighedsenergier, flydende. I vandet. Og Page igen, I havde, nej det var ikke her, det var ikke her, nej, det var det sidste oplæg. Page er altid et nyt kapitel, så et nyt kapitel, der flyder og kan flyde og vil hjælpe jer til at flyde hen med en supermåne fra april i Bager og en ny måne her i Tyrene her i maj måned. Hen til Tyrens midt, eller her midt maj, der er det, som om I føler måske, I kan gå på vandet. Altså, der er sådan både med Knight of Swords og tid til at gå, og Nine of, nu danser blandt andet, Nine of Wands. Hvis jeg nu har både dansk og engelsk, så bliver det forvirrende. Men jeg kunne bare selv have taget dem på engelsk. Med vandets page, et nyt kapitel er i gang, og vi har nemlig igen et Wands-kort her, for og Wands to duer. Der er noget balance, der er noget mere lys, der er balance og lys, og det kan være det her på jorden generelt også, at der er med frigørelse eller frigivelse i forhold til lempelser og måske er det også hele foråret, sol og kraft eller naturen, som hjælper jorden her, kan det også være til, at det her nye kapitel for jer herfra, fra starten af første halvdel af maj måned, at I formår at føle måske, at I går på vandet. Det vil sige, at der kan være noget, der bliver virkelig oplyst. Der kan være noget, der virkelig søsætter sin gang her. Og endelig måske springer ud med Wands, altså springer ud i forhold til din rejse, til din lykke, til det, der er rigtigt og oprigtigt for dig her. Så lad os lige kigge på den. Jeg har tabt rekorden, men det var ikke der. Så. Vi clarifier lige for og Wands og vandets page. Jeg har lige en tusse. Det sker lidt, når al energi, hvad vi arbejder i jeres tegn, og hvordan I har ligget, så får vi vist. Så halsen nogle gange lukker, fordi der er sådan et eller andet, I har noget med noget flow, der skal ind, kan jeg mærke. Eller aflæse i forhold til det, der ligger her. Så twilling, I er jo styret af Merkur, som jo handler om kommunikation. Så skal jeg lige kigge på, så der er noget med måske også, med det her Two of Wands, igen ildtegnets kort, rejsen på jorden, balance, Two of Wands. Han kigger tilbage og står altså, og tager den del og den lærdom med, han skal bruge, og så tager han og bygger sin rejse op herfra og nu, og kommer fremad.
For det handler om at komme frem af i livet, fordi så vækster din energi, så forandrer den, og så flyder du bare bedre med Page of Cups her. Fordi vi vil gerne flyde imod den her helhed af din sjæls, egen sjæls kærligheds og din egen sjæls udleven, og få skabt en større sådan harmoni i hele din rejse, hele din kærlighed til din rejse, og måske også i forhold til kærligheden mellem mennesker og mennesket, eller en bestemt sjæl her. Så jeg får også forvågen skal have noget med en kærlighedspartner, du har, eller en sjælspartner, der måske ligger. Ikke fordi det er sjælspartner kortet, men jeg får bare de her to duer, gør sig til for hinanden, får jeg den her gang, selvom normalt er det ikke lige det, det afspejler her, men det er jo fredsduer. Men det er noget med, at der er sådan en, at fredsduerne betegner, at der er sådan en større jordfred nu, trods corona, trods, fordi jorden jo ligger, hvor den skal nu. Så der er mere ro på helheden, og du skal nu flyde i fuldstændig mod alt, dit højeste og bedste, kærligheden, succes, alt, hvad der er spirituelt på den her rejse, er godt for dig. jeg skal lige glæde for, at der er den der, de der tre kort der. Og det har vi jo. Nå, vi tager en til, der var et eller andet, den vil sige åbenbart. Så Queen of Pentacles kommer også lige med på dem her, de her kort, og siger, en dronning, værdier, jordtegnenes kort, gør dig klar til din succes, gør dig klar til dine værdier, når du stiller dig helt i front, i god balance, i styrke, i troen, og siger, også med balance her med Two of Wands, så kan du netop tiltrække det. Og med her de første, hen imod, og vi har en ny måned den 11., så kommer med ind over inden for de første 15 dage, så der bliver slået hul på noget her med den her ny måned i tyren, og derfor skal du også lige trække vejret her de første 14 dage, for der er blå farve kun, og en engel med sit eget ansigt, eller i hvert fald et ansigt, eller en sjæl, der måske, altså har din sjæl vil ud nu, ja, der er muligheder for kommunikation, fordi det, vi fik lige sådan en, jeg skulle kigge til en Merkur, styret Merkur-planeten. Der er større muligheder her for tvillingen i at kommunikere på et højere plan, eller kommunikere bedre imod, at du manifesterer bedre. Og det kan være i kærlighedslivet, det kan være i familielivet, det kan være i forhold til job, det kan være i det hele taget generelt, at du kan flyde bedre herfra, fordi det er sådan en engel og siger træk vejret, og måske lige vurdere, hvordan du kommunikerer i den her tid for at opnå det, du måske søger, eller har søgt, eller ikke har opnået nu, og måske har arbejdet dybt imod, og dybt indad, og gjort dig ren og klar til det. Og det er som om, at for at manifestere og opnå noget lige, så skal vi også ligge i balance på alle plan, og vi skal også kommunikere pænt til os selv og til alt, i stedet for at vi kommer til at slynge af, husk alt, hvad vi sender ud, og mundtligt også, ud af vores mund, vores sprog, vores energi, og det er den energi, der spreder sig. Så er det noget med at passe på ordene her for jer, Merkur er styret, som netop er kommunikation, især også, fordi at I sidder måske et sted i livet, hvor det er vigtigt, at I får kommunikeret noget igennem, eller I får jeres manifest igennem. Så det er jeres første halvdel af måned, så er vi så inde i anden halvdel, kære tvilling. Der har vi lige nogle nye kort her. Der har vi King of Pentacles. Og den vil vi gerne lige have sammen med at se tegnene. Her er et orakelkort, der hedder at se tegnene. Og King of Pentacles handler jo som jordtegnets kort. Kongen af værdier, succeser. Hvad er det, din sjæl, dit hjerte brænder for? Hvad er det, din liv? Kongen, hvad vil han herfra? Hvilke beslutninger vil han tage i forhold til at gå imod? Det er hans intuition måske. De tegn, han får af englene. De tegn, han får af sin guider. I tegn, han får af Gud, eller hvem det er, der guider jer i øjeblikket. Jeres egen guider guider jer altid.
Så der er noget med, fordi vi går imod superfuldmånen her den 26. maj, som også kommer ind over. Så der er noget med noget, jeg ved ikke, for noget helbredelse i forhold til sådan hjertechakra, eller der er måske noget ømt. Jeg får sådan et eller andet ømt ind over jeres her. Efter nymånen, der er noget ømhed eller ømt, så der er noget tættere på hjertet og bliver tættere på sjælen, tættere, og det kan måske ikke komme for tæt på, at du føler det, at det måske er for grænseoverskridende for nogen, at det går så tæt på energien, eller I arbejder så dybt i sjælen, i hjertet, i sandheden, retfærdighed kan det også være stadigvæk, så der kan også stadig ligge noget healing i hjertechakraet her. Ja. Til tvillingen her. Okay. Jeg kaster en halv bunke. Det tror jeg var lidt for mange. Vi skal bare et enkelt kort på. Den der. Så se tegnene her. Kunne godt handle om noget, der bliver completed i forhold til helhed og kærlighed. For vi har Ten of Cups. Og Ten of Cups, som jeg sagde med nymånen lige bag i jer her. Så har I her i den næste og sidste halvdel af den her måned mulighed for at komme dybere ind i følelser, arbejde med følelserne, hele følelser, elske dig selv, blive elsket af andre, eller opnå kærligheden. Og der er også med King of Pentacles, så I arbejder både i kærlighed, værdier, og se, derfor I skal se alle tegnene her, der er sådan en helhedsoprejsning. Et løft får jeg med englene, med det her med englekortet, et løft. Altså fordi der er lyserød farve, og rødchakras farve, roden ved den, der sidder nede ved skærmbenet, og har tynget også hele livet, hele kroppen, fordi den sidder helt nede i bunden af kroppen her, af vores, hvad hedder det, det kan jeg ikke engang huske, kroppen, nå, ned, lige ved, hvor det slutter, inden benene starter. Jeg tager lige sådan, jeg kan ikke få det ud af min mund, det var. Jeg har det sådan inde i hovedet, det er så irriterende nogle gange. Det er fordi, jeg får sådan en kørende en film med ham der, der slog hende ud i ubåden. Ihjel. Kår, det kan ikke finde sig ud. Nå, det kan jeg ikke få munden. Der kan være noget eller modstand, der ikke vil have mig til. Men Ten of Cups handler jo om flydende kær. Altså, alt er flydende i fiskens tegn. Fisken, vandtegnets og halsen låser det, der er blå som i hals reagerer. Så der er noget med følelser og flow i følelseslivet for nogen. Opnå, søge det her helhedsflow. Og hvis du er et forhold, husk nu væksten af sammen og hver for sig at søge jeres værdier, søge jeres kunde, søge jeres spirituelle rejse. Det bedste kærlighedsforhold, om det er familie eller altså alt i livet er, at du rejser din rejse, og så vælger du de bedste for dig at være sammen med, og så er kærlighed flydende på alle mulige måder, kan skabe flydende harmonier, flydende balance, alt kan være i flydende energi, og når du flyder, så er det, at universet, din guide og englene kan tildele dig, lige så snart du manifesterer, fordi så vil du stå i lyset, så er du tilgængelig energimæssigt til, at tingene bare kan komme ind fra højre og venstre. Så let er livet. Så der er noget med det lette liv. Der er noget med at fokusere på egen kærlighed for nogen. I at komme helt op på Ten of Cups, i at elske dig selv. Arbejde imod at elske dig selv. Det vil sige, det bliver kan du gøre ved, at du får søsat dit liv til at blive dit bedste liv i forhold til indhold. Det du forlader. Det du healer, så du ikke længere en del af noget med rødchakra. Det der kom fra her med det lyserøde, ja. Den lyserøde farve, fordi rød er normalt rødchakras farver her. Det er kort og rødt. Men her er den lyserød. Altså der er med sådan en blid energi i roden i den her tid. Flere er healet godt efter den her jordtransformation. Og det vil sige, at familieliv, kærlighedsliv, kærligheden til hinanden, specifikt også i et parforhold, egentlig har så gode forhold til, des mere I selvfølgelig er rene, des mere kan I complete et liv på højeste plan i femte dimension, på kærlighedsplan. Wow.
Og det er ikke dårligt, skal jeg lige hilse at sige. Jeg blev helt forpustet af det der. Ildens konge. King of Wands. Ikke dårligt. Wands-kortene, det er jo vores spirituelle rejse, ildtegnenes kort. Det handler om din fremdrift. Og med nymånen her, hen til en supermåne, den 28. og en afslutning af den her måned, så har du en mulighed for, at kongen, han sidder her ret bevidst med et hjerte, hans hjerte helt ude på tøjet. Et rødchakra, også en god farve, rød. En klar rød afspejler, at generelt så har jorden og alle sjæle, altså via planeten, via den kæmpe vækst, vi har arbejdet de sidste 15 år, transformeret vores rødchakra til at ligge godt healet. Om vi næsten har gjort, altså ikke har gjort noget, så har vi alligevel healet. Og dem, der har gjort meget, har healet endnu mere selvfølgelig. Eller nogen er helt færdige. Og når man er helt færdig transformeret, du er helt op i femte dimension, så kan du være i femte dimension, så er du ikke længere tilhørende eller energimæssigt tiltrækkende ned i tredje dimension. Så ligger du ikke og veksler mellem tredje og femte dimension hele tiden. Og det er roden, der tynger, for den sidder helt nede her. I den nederste del af vores krop her. Af vores... jeg gider ikke sige det mere. Jeg kan ikke huske det. Ildens konge. Han er afslappet, han er måske orienteret her i den her tid. Han er sådan med den her nymåne filosofisk for hende. Sidder måske og filosoferer lidt over det. Hvis vi går det spirituelle, så går vi ind og siger, at vi mærker endnu mere efter. Vi går endnu mere ind i, i overgivelsen til tilliden til, hvad skal der ske herfra? Hvad har du selv manifesteret? Men det er i hvert fald med hjertet her i den her... resten af den her måned, at det er baseret på. Så det, der bliver en fristelse, kan der være her i den her resten af den her måned for jeres tegn. Og det kan være en ny, altså tag en bid af noget, prøv noget nyt af. Det kan være, du er i gang med noget nyt, som du fortsætter på, eller du er i gang med noget, du har bygget på, og du fortsætter med. Men du kan også møde noget, som frister dig til rejsen her, eller du bliver måske opmuntret, eller din guider guider dig, og inspirerer dig til den her nye del af rejsen herfra, fordi det er et stort skift på jorden igen, i forhold til, hvad vi har ligget i marts måned, januar og februar, hvor skyggeside, slutnings, afslutning, mørket, marts måned har været lidt sådan en overgangsmåned, og her nu er april, og så hen i maj her, nu med superfuldmåne, så er der sådan en fristelse. Der får jeg ligesom, Gud siger, fri dig fra det, fri dig fra fristelserne, sådan i en negativ forstand, eller hvor jeg har sådan en frihed over fristelserne. Så der er flere fristelser, det vil sige, du bliver tildelt mere, eller din guider har flere muligheder for at åbne dit liv. Dit liv står til den nye rejse i femte dimension, og alt efter hvor højt du selv er oppe i energiniveauet i femte dimension og har forladt tredje dimension, des lettere vil du også tiltrække de her fristelser, og du vil også få gang i de her fristelser, og du vil også altså have lysten til at måske skabe nogle fristelser også selv, altså så du via nogle idéer, nogle nye måder at handle på livet, eller nogle nye ting til livet. Du får måske idéer ind til at skabe noget nyt, eller skabe videre på det, du måske skaber noget på, eller gør en forskel i, og så videre, så videre. Det er sådan en intuition, der kommer her på jeres anden halvdel. Og når nu vi sagde med nymånen her, og en super fuld måne, lige her de sidste 14 dage, så clarifier vi lige nøjagtigt med the moon, og det giver meget mening. Men en ny måne og en super måne. Lige her de sidste 14 dage, inden for de her 14 dage. Så der er fristelser, der arbejdes imod større fristelser, relateret endnu bedre til dit livs rejse, din mission her for det her liv, til til din vækst, og så for at kontra, hvad måske end hvad din opvækst har budt dig tidligere, eller hvad du har vidst, eller hvad du ikke
har implementeret endnu. Ja, der er noget med, også, altså med frugt, altså noget gror og kan gro og blive. Så er der noget med måske også at bygge videre på noget, eller bygge større på dit liv her. Der er sådan et større perspektiv, fordi alt bør gro hele tiden. Alt bør vækste, fordi så lever du livet bedst, og så fungerer livet bare meget bedre. Og du holder krop, sind og sjæl kørende, rask, i balance. Så det er også noget, den her måned i det hele taget er inde og give sådan ekstra kraft til, at vi opnår en større styrke, vi er alle sammen på jorden, og også i jeres tegn. Til sidst, Ace of Pentacles, et S. Det er altid en afslutning og en ny begyndelse. Og Ace of Pentacles, det er jordtegnets kort, det er værdier, succeser, rejsen imod. Jeg har sådan rejsen, nogle døre åbner sig her i den her med den her nye måne og super måne i samme halvdel af den her det her oplæg her til sidst her, så er der bare sådan en værdimæssig, der flere vil åbne eller se et større perspektiv, være et større perspektiv, opdage det her perspektiv og lige og dit liv åbner sig bare i højere grad end nogensinde før. Idyl. Vi er noget mere større selvsikkerhed i mange. Viljen. Vi er kærlighedsperspektivet, som du jo har blevet ligesom døbt eller født med her i den her 15 års transformation, som jorden har stået i for at komme op. Jorden har rykket fra 3. dimension til 5. dimension over 15 år. Og nu er jorden i 5. dimension, og nu åbner der så endnu mere, altså sådan en kæmpe stor kærlighedserklæring på alle plan til jeres tegn og til jeres rejse herfra. Wow. En dejlig energi her for jeres tegn, skal jeg lige hilse og sige, Tylling. Så vi tager lige en ekstra, og vi har også Queen of Wands. Vi havde Ildens Konge, som var King of Wands, og I vil clarify med Queen of Wands. Så der er noget med, måske også noget med, altså parforhold eller familieliv, altså noget, der er noget med sådan rejsen sammen, kører bare bedre imod værdier og succeser, og en konge og en dronning, noget med sådan en balance, måske også mellem den maskuline og feminine side, eller dit parforhold eller familieliv, sådan afspejling af værdier og succeser, dit liv. Skal du bygge videre, så din succes altid og har værdi og rummer de oprigtige værdier, der giver mening i din sjæl og dit hjerte. Det er vigtigt herfra, samtidig så du kan elske dit liv. Du kan elske dig selv, du kan elske rejsen herfra, og så vil rejsen også elske dig. Og dronningen her, der ligger med sin løve, igen rodchakras farver, som vi også snakker om her tidligere her, så viser hun også klar rød, det vil sige, at der er et rodchakra hos generelt, mange flere her i et rodchakra, der ligger i bedre balance nu i stillstand efter mange måneders hårde arbejde, også her i 2021, for at få det her rodchakra til at blive klart og ikke grumset og ligge og slåsse med det her tredje dimensions energiniveau, vi har gjort førhen og meget af vores liv. Så kære tvilling, det er jeres månedshoroskop, og jeg håber, I kan bruge det, og vi ses næste gang.